fordi da han kommer hjem, så tager han sin yndlingsblomsterbukser på. Kend de bøger, du læser op. Forbered børnene ved at skabe en fælles forventning. Tal om, hvem der har tegnet og skrevet bogen. Læs bogen op klart og levende. Vær åben over for børnenes indspil og følg børnenes spor. Vend tilbage til bogens univers. Skab en samtale om bogen. Læs bogen igen. Brug konkreter og rekvisitter, så børnene kan lege med bogens sprog. Lyt til børnene. Det er en god idé at sætte børn sammen i grupper på samme alder og med fælles interesser. Et godt antal børn er mellem 3 og 8. Samler man flere, er det vanskeligt at skabe samtale. I dette eksempel skaber pædagogen en forventning ved at forberede den dialogiske læsning sammen med børnene. Naja, Marie, Eit. Og det er hende, der har... Bor de på den der hus? Jamen, navnet her, det er hende, der har skrevet bogen. Så det er ikke hende, der bor der. Men det kan være, at hun leger. Hun er en af dem. Lyt til de store og små spørgsmål, børnene kommer med. Det, der er lidt sjovt, det er, der ligger faktisk en fjer. Jamen, det er for papegøjen, men prøv at se der. Det er katten, der er revet på bænken. Katten har krasset derovre, ja, den har revet ned i tapeten. Men jeg vil gerne ind og se en papegøje. Skal vi lige så stille, så åbner vi, og vi ser, om han bliver sur. Vi åbner. Danielsen er ældgammel. Han har hængt et skilt på sin knage, eller over sin knage, og der står: ingen andre end mig må hænge sin frakke her. Har han hængt sin frakke? Nej. Nej. Han har engang været sørøver. I hvert fald sømand. Men nu er han bare sur. Han hader lam og børn. Hey. Jamen, er han ikke en børn? Han er en ældgammel mand. Mens man læser, opstår der muligheder for at relatere til ord og begreber fra hverdagen. Så I går ind til ham? Ja. Skal vi gøre det? Så siger han, hvem er det, kommer ind? Ja, det kan godt være. Han gør noget til spejlet her. Fanden, stå i det, siger han. Hvad laver han, når han siger sådan? Hvad betyder det, når man siger sådan et ord? Bandeord. Et bandeord. Hvor er det hen i børnehaven? Nej, men vi er i børnehaven. Vi er nemlig i børnehave. Ups. Og jeg er derhjemme. Ja, så leger vi er derhjemme. Fordi det er jo ham, der siger det. Når jeg er der herhen, i det der billede. Nå ja, vi er jo inde i bogen. Jeg er der. Du bor dernede? Ja, dem skal vi også læse. Og jeg bor Men derhen. en anden gang skal vi læse de andre. Og jeg bor her ved siden af Janus. Ved siden af Janus, så er I naboer. Jeg bor her. Jeg bor der. Så bor du ved siden af ham, den sure. Hvad laver han? Jeg kigger på et skattekort, tror jeg. Ja, hvorhenne? På toilettet. Han sidder på Og papegøjen toilettet. griner. Det kan jeg godt forstå. Og han kigger. Og fælder hår på benene. Og den det der, har det er han. sådan en, man brugte til at trække toilettet i gamle dage. Den her, ja. Han er både et gammelt toilet, og han er en gammel mand. Ja, og han er hvorfor har han En sur mand. Hvorfor har han den, alle de her? Det kan være, at han skal bruge meget toiletpapir. Jamen, men jeg har sådan noget med toilettet stoppet. Der på toilettet. Undskyld, hvad siger du, Asmus? Så bliver toilettet jo stoppet. Ja, det duer ikke helt. Nej. Leg med sproget fra bogen, og leg med bogens univers.
Prøv lige at se. Nu lukker vi døren igen. En anden dag, der skal vi banke på her. Eller her. Eller her. Må se, hvad der bagved det. Eller deroppe. Vi banker på en anden dag. Vi banker på, og så går vi ind til Der er dem. ham der. Ja, de kigger ind ad nøglehullet. Hvorfor ringer vi ikke på der, og ringer på der, og ringer på der, og ringer på der? Det gør vi Men det er også. jo mit hus, der kan man ikke ringe det på. er Der skal man, mit hus. det er mit hus. Så Der skal vi skal man ringe bare på. banke på, og der skal man ringe på, og der skal man banke på, og der skal man banke på. Nej, ringe på. Ja, Og der skal man ringe på. Og der skal man af på det. Og der skal man banke på. der skal man banke. Vil I se, hvad jeg har med henne i Det bogen? er altså faldet noget af på den her. Det er der faktisk. Det er nok fordi, Det er fordi, de vil flytte væk. de er ved at flytte. Ja. De er tornen er næsten de samme, men det har ikke bare samme farve. Ja, prøv lige at se her. Jeg har noget med. Du må ikke få mit sværd, Janus. Hvorfor har du net for? Jamen, det er fordi, man kan være sådan et skelet sørøver, men man kan også bare være Janus sørøver. Og det er papegøje. Der var en papegøje. Vil det være en skelet sørøver? Hvor skal papagøjen? Det er jo lidt sådan Danielsen, han også leger. Han er en sørøver. I stedet for en traditionel oplæsning, hvor børnene kun lytter, betyder den dialogiske læsning, at den voksne læser på en måde, der skaber mere sprogligt samspil med børnene. Ved at stille spørgsmål og engagere børn under læsningen, bliver børnene udfordret, hvilket resulterer i flere sprogfærdigheder. Når børnene fortæller, hvad de synes er spændende eller overraskende ved bogen, lytter man til det, de har at sige. Børn lægger tit mærke til noget andet end voksne. Følg børnenes spor. Stil åbne spørgsmål og lyt til børnenes svar. Det er en vigtig udfordring at lade de børn, der siger mindst, komme mest til ord. Stil spørgsmål som, gav vide hvorfor. Følg børnenes svar op med nye spørgsmål for at få dem til at sige mere. Undgå at rette. Der er ikke forkerte svar i en dialogisk læsning. Skab indlevelse i fiktionen ved at fantasilege med bogens figurer. Dialogisk læsning bygger på de understøttende sprogstrategier. Følg barnets interesse. Brug åbnende spørgsmål. Vent på barnets svar. Fortolk og udvid, hvad barnet siger. Hjælp barnet med at sætte ord på. Forklar ord, barnet ikke kender i forvejen. Relater til noget, barnet kender. Udnyt de sproglige kompetencer, barnet har i forvejen. Ret ikke barnets fejl direkte. Leg med sproget, når det er muligt.